Mads, I har skudt det her FC Græsrødderne i gang hen over weekenden. Hvorfor er det lige nu, december 15, at I starter det? Jamen, først og fremmest, så var jeg var personligt der, hvor jeg havde nogle andre prioriteter, som jeg også har sagt mange gange. Og for sådan at uddybe det lidt, så har det egentlig ikke så meget med FC Græsrødderne at gøre. Det har noget at gøre med min virksomhed, det har noget at gøre med min familie, med min kæreste derhjemme. Jeg har planer om at nå en masse andre ting herhen imod en Ironman til sommer, som tager en masse tid. Og opvaret med en fodboldverden, som jeg har levet i så mange år, og som jeg har elsket i så mange år, vurderede jeg og har vurderet her gennem det sidste halve år, at det er ved at være nu. Så er græsrødderne kommet ind i billedet i form af, at Claus og jeg, vi har været en del af en køreklub heroppe på vej til Helsingør, sammen med først Jannik Simling og Dan Lutzen, og senest med Rasmus Miner og Anders Holst. Og vi har altid lige haft 10 minutter, inden vi skulle hente de andre, hvor vi har siddet og vendt og drejet verdenssituationen om, hvordan det så ud. Og vi konkluderede, at vi begge to havde et eller andet en trang til stadig at spille fodbold, stadig at have det her fællesskab, hvor man elsker at komme tilbage, helt tilbage til den gang, hvor man kom hjem fra folkeskolen og glædede sig til, at man skulle ned i gården eller man skulle over i klubben og spille fodbold. Det her lidt sjovere aspekt i det, og ikke så påtvunget. Det vil sige, at alle de andre ting, som jeg nævner, er første prioritet i mit liv nu. Det vil sige, kommer der en konfirmation, er der en fødselsdag, jamen så er det ikke et projekt, hvor jeg er gået ind i græsrødderne for at sige, så kan jeg ikke komme til alt det. Jeg har netop sagt stop for ligesom at sige, at det er en prioritet, jeg har nu. At jeg er snart 27 år. Jeg synes, det har været et fantastisk kapitel, især de sidste 10 år som professionel fodboldspiller. Men det er stop nu. Og dermed også hele ideen til det her koncept FC Græsrødderne. At samle en masse tidligere spillere, Som har det samme værdisæt, glæder sig til at komme i omklædningsrummet, måske få en øl bagefter, og mødes sådan lidt uforpligtende til en god gang fodbold. Så det er egentlig hele baggrunden for, hvad kan man kalde det, min motivation for det her valg. Nu siger du selv, du snart er 27, altså som 26-årig, så er man på vej ind i den alder, som de fleste fodboldspillere glæder sig til. Altså, hvorfor cutter du det lige nu? Ja, det ved du lige så godt som jeg, at jeg har været fodboldspiller i 26 år i rigtig mange menneskers optik. Så jeg føler, at det har været et langt fodboldliv. Ikke sagt, at det har været dårligt. Heller ikke en dårlig afslutning. Det har været 2,5 ud af de 4,5 bedste år, jeg har haft i min fodboldkarriere. Hvis man lige tager de to oprykningssæsoner i HB Køge med. Så det er egentlig ikke fordi, at jeg ikke har kunne lide det, jeg var i. Det er bare måske perspektiverne i de nye ting, som jeg kan se, som var mere tiltalende end at blive i den verden, som jeg har kendt i 26 år, og i alle menneskers optik i Danmark har været en naturlig del af. Og I ender med at komme til at blive vist på fjernsynet med det her Serie 4-hold. Hvordan er den TV-aftale kommet i stand? Jamen altså, i første omgang så havde vi jo startet det her hold, eller gjort os tanker om at starte holdet, helt uden TV. Og var godt i gang med at brainstorme på det, og så tager vi en frokost med vores fælles bekendte Carsten Sæby inden for TV3, som vi nævner at vores tanker om. Og han foreslår så, at vi skal snakke med TV3 om det, og efter nøje overvejelser, så holdt vi et uforpligtende møde, og så er det så gået stille og roligt derhen af, så har vi givet lov til, at TV3 kan komme ind og filme det. Og der er kommet en masse andre, ud over jer to, der har spillet fodbold på højplanen før. Kan du nævne nogle af dem? Jamen, lige nu er der kun offentliggjort seks ud, eller fire ud over Mads og jeg. Og det er jo Carsten Fredegård, Morten Carlsen, det er Jan Frederiksen, og så har vi fået en en bestyrelsespost til Andreas Laudrup, som desværre ikke kunne deltage på grund af hans helbred. Men han vil meget gerne være med i projektet, og derfor har vi smidt ham ind i bestyrelsen. Kan I give et ekstra navn her i dag? Jeg tror, der er lang vej for dig, Andreas. Bare lige, hvis det var en lille hentydning. Ja, I siger bare til. Holdleder. Stor og god venstre bak. Holdleder. Ja. Claus, du er 33. Det er en lidt mere normal
yeah. almindelig pensionsalder. Yeah. Hvorfor siger du stop nu? Man kan sige, i forhold til Mads, eller i modsætning til Mads, der, så har min alder også spillet ind. Jeg står uden kontrakt til 30.6. udløber min nuværende kontrakt. Så det har selvfølgelig også haft indflydelse, men i bund og grund, så savner jeg også det der med at ligesom ikke være forpligtet til for mange ting i fodboldsverden. Jeg har stadig en glæde ved at spille fodbold, og den kommer ikke til at ligge fra mig. Så derfor synes jeg også, det var en god overgang nu, hvor muligheden bød sig til at starte op i FC Græsrødderne. Og det er også et projekt, jeg glæder mig helt vildt til, selvom det har været svært at sige farvel. Og det gjorde det ondt at sige farvel til spillerne og trænerne i Helsingør. Men der kommer altid en tid, og jeg synes, det rette tidspunkt, det var lige nu. Du har været en af de bedste de seneste måneder for FC Helsingør. Var det din farvelsang? Altså, jeg går ud fra, at du har vidst det mere længere tid, end jeg har vidst det. Er det Løns, det interviewer nu? Det er Løns, han siger altid efter hver kamp og efter hver træning. Kig på Claus. Han er en af vores bedste. Nej, det er selvfølgelig altid rart, hvis man kan stoppe, mens lejen er god. Og det synes jeg også, den har været. Som jeg sagde før, så har jeg været utrolig glad for at være heroppe, og så når man har glæden med, så er det også nemmere at præstere på banen. Så jeg har også altid sagt til mig selv, at jeg vil hellere stoppe, end at få at vide andre, at jeg skal stoppe. Og det tidspunkt passer også meget godt nu. Jeg har fået lov til at være en masse inde i jeres omklædningsrum efter kampene. 7. september spillede I en kamp mod Silkeborg i Silkeborg, hvor du dagen før sagde, hvis der kommer nogen fra Helsingør og ser os spille den kamp, så giver jeg hotdog til alle mænd. Ja, jeg tror, det var fadet. Og det gjorde der, så jeg skal selvfølgelig nok stå ved mit ord. Og dem, som har været med deroppe, dem skylder selvfølgelig en fadet. Det er stærkt. Ja. Der kom godt nok lidt flere, jeg havde forventet. Men, Det er sandt også stærkt med de fans. Nu kan vi lige vente den uden, at der skal stilles sig imod spørgsmål. Ja. Men at de tropper op 25 mand i Vendsyssel, at de tropper mandag, søndag aften 20:45 ja, i Silkeborg. Ja, imponerende. Og jeg synes, ikke mindst, uden at de skal lyde alt for rosende, så synes jeg, det er fantastisk, den opbakning, man får nede på stadion. Det der med, at du kommer ud af omklædningsrummet, går rundt, der står altid en 5-10, som gerne lige vil snakke med dig og sige godt gået. Man kommer ned forbi pølseboden, og de er altid glade, hvis man har tabt eller blukket. Så kom igen, den er der sgu næste gang, eller skide godt gå, vi er sat med stolte af jer. Det betyder altså en hel del. Mads, hvad er den største oplevelse, du har haft i Helsingør? Jeg vil meget gerne sige, da Claus han med ydersiden sparkede lille Peter Edderkop ned ude på Rigshøj Stadion. Fordi, kan du huske det klip? Har du set det? Hvor jeg sætter mig på banen og bare tager mig til hovedet og tænker, det sker simpelthen ikke. Nu skal jeg høre på om en hel uge. Og jeg tror endda, det er en af de sidste kampe, så det er en helt sommerferie. Ja, nej, det er jo klart oprykning. Klart oprykning. Den kamp, vi spiller hjemme mod Holbæk, var på dansk noget lort. Men festen efter folks glæde, det er noget specielt. Og det er det hver gang, nu sagde jeg før, med tre oprykninger i min karriere her. Men om det er fra første division til Superliga, eller om det er fra anden division til første division i en klub, som jeg personligt mener er en rivende udvikling, det er der ikke noget, der slår. Du nikker. Jeg går ud fra, at det også er din. Ja, altså det var jo nærmest Superliga-stemning de sidste par kampe, vi spillede, især på hjemmebane, om oprykningen. Så det var kæmpestort, og selvfølgelig er oprykning en stor ting, men jeg vil også sige, for mig var jeg i bakspejlet, jeg er rigtig glad for, at jeg tog den beslutning at tage til Helsingør. Jeg har været i AB altid, så ikke rigtig at kunne sammenligne med noget. Det er jeg glad for, at jeg kan nu, og jeg har kun positivt at sige om det, og jeg er super glad for, at jeg tog herop. Hvad har været det sværeste, det her pres med, at nu skulle det være, nu skulle I rykke op, eller at etablere jer i første division? Altså, hvor har presset været størst på jeres spillere? Jamen, det tror jeg, det har været i anden division. Der skulle vi jo nærmest vinde hver gang, og hvis vi kun vandt 1-0, så var det måske ikke helt godt nok alligevel. I første division har vi kunnet slippe håndbremsen lidt mere og bare klø på. Vi har nærmest været underdogs i alle kampe og favoritter til at rykke ned, så på den måde har det været lettere at spille første division. Men modstanderne, hvor stor forskel er der i første division og i anden division? Jo, der er stor forskel. Jeg tror ikke, nu bliver gælder tur, men jeg tror ikke, vi har scoret på en hjørnsparkskombination endnu, hvor sidste år, jamen, der lavede vi vel et mål hver anden kamp. Og jeg synes egentlig, det er meget sigende for, hvordan niveauet er.
Folk er klogere, stærkere, hurtigere og bedre på bolden, end man er i anden division. Så det siger jo sig selv, det er svære, men jeg vil også give Claus ret. Det pres, der var, især i anden division, og især i foråret, hvor vi har haft et rigtig godt efterår, forventer folk, at man bare kører derudad. Og om noget, så er det det sværeste. Det der pres, der er fra ens egen omverden, det vil sige fans i klubben, byen rundt omkring. Det er svært, og det er aldrig sjovt at skulle leve op til noget. Det kender jeg. Og nu er det ved at være slut. Hvordan tror du, du vil se tilbage på dine, nu siger du, hvad sagde du, 8 år som professionel? Hvordan vil du se tilbage på den tid, når du er 50? 10 år. Jamen altså, jeg har fået nogle unikke oplevelser, vil jeg sige. Jeg kommer jo sådan lidt fra andre kår, hvis man kan sige det sådan. I hvert fald andre forventninger end alle mulige andre. Så at fra da jeg kommer ud, der er det vel forventning om, at jeg skal til Barcelona og det ene og det andet. Det har jeg altid været afklaret med, at det er ikke der, jeg er, og det er ikke der, hvor min præference er. Jo, selvfølgelig vil jeg gerne have nummer 10 i Barcelona. Det tror jeg, alle drenge vil. Men ligesom efter jeg har fundet ud af, hvor mit niveau det lå, at så både være med til at blive dansk mester i FCK, være i en førsteholdstruppe inde i FC København i tre år, være i HB Køge, spille dem 2 gange i Superligaen, komme til Hobro, få et helt andet perspektiv på tingene i en meget lille klub på daværende tidspunkt, og skulle have et civilt job i en by, hvor jeg kender 0 mennesker. Og jeg kom derover, jeg tror, jeg kendte en halv fra ungdomslandsholdet, sådan godt og vel. Kom så tilbage til København og til Sjælland, hvor den der fodbold, den bare blomstrede op igen, og jeg glædede mig. Altså, afslutningen med oprykningen. Jeg tror bare, det er, når jeg tænker tilbage på det, så er jeg glad for alle de oplevelser, jeg har haft. Og det kan godt være, at jeg ikke har indløst alle de forventninger, som folk har haft. Men at spille Superliga og være på Island og spille i den bedste række, rykke op 3 gange i dansk fodbold, det føler jeg mig alligevel temmelig privilegeret, at jeg har nået. Hvad med dig, Claus? Du har spillet Superliga, ja, med AB, ikke? Jo. Og 15 år i AB. Ja, jeg har nydt hvert et år, og ellers var jeg også stoppet noget før. Men som jeg sagde før, så er jeg også glad for, at jeg har prøvet noget andet. Ja, det har jeg haft muligheden for mange gange, men jeg har alligevel været for tryghedsnarkoman til at smutte fra AB. Så de skulle smide mod, og det gjorde de også. og ja, men det igen, jeg har bare været utroligt glad for at prøve noget andet. Og at det blev Helsingør, det tror jeg ikke kunne have været et bedre match for mig. Så sætter stor pris på. Hvis vi går tilbage til FC Græsrødderne, hvad er succeskriteriet? Jeg går ikke ud fra det der mod Barcelona, deres nummer 10 lige foreløbig. Men vi skal selvfølgelig gerne rykke op, lad os sige, 3 år i træk, og så må vi tage den derfra. Jeg synes, vi har fået skrabet et meget godt hold sammen i forhold til CF4. Men jeg er jo kun 5. Indtil nu. Indtil videre, men der har du ikke været endda. Sådan har det altid været, ikke? Ja, altid. Ja, nej, vi har skrevet et godt hold sammen allerede. Og det bliver offentliggjort lidt hen ad vejen. I løbet af fjernsynsudsendelserne allerede? Ja, på vores Facebook-side. Okay. FC Græsrødderne. Der bliver løftet sløret for en enkelt eller 2 her bare den næste uges tid, og så kommer det løbende. Så du kan følge med, hvis du har lyst. Det prøver jeg. Hvordan overtager man en klub? Hvordan får man lige pludselig en fodboldklub? Jamen, det er noget med at gribe knoglen og så ringe rundt og spørge, om man må overtage de der små klubber rundt omkring. Der løber trænere på Kløvermarken osv. Og det er ikke blevet lige godt modtaget hos alle, vi har ringet til, men vi skulle have et svar. Så vi har ringet rundt til samtlige serieklubber fra C2 til 5, tror jeg. Og så var en, der blev på, og det var heldigt. Hvordan kommer den af? Har I overtaget deres klub? Eller? Ja, vi har overtaget hele deres forening. Altså man kan sige, at en licens hænger sammen med den forening, man er stifter. Og så var det meget heldigt, en 7 eller 8, det kunne de ikke helt huske, år gammel klub, IBP United, som er International Business and Politics, en gruppe inden for CBS,
som nogen var færdiguddannet, og der var ikke rigtig nogen af de nye, som tog over, og der var nogle kampe, hvor de ikke kunne stille hold, og de stod ofte fredag aften og kun var 8-9 mand, så, så de synes egentlig, det var en meget god løsning. Og så kunne det være, at vi kunne komme ordentligt i gang i serie 4. Vi har 6 point op nu, så, og 11 kampe, så der er pres igen. Ikke bare for Helsingør, men for hele omverdenen nu. Hvad, skal I så hedde IBP United det første halvår indtil den nye sæson? Nej. I har fået lov at hedde? Ja, du kan ændre navn halvårligt. Okay. FC Græsrødderne, hvem fandt på det? Jamen, vi har altid bare... Det var lidt fordi, vi ville tilbage til rødderne. Og Græsrødderne, det er selvfølgelig på grund af fodbolddelen, at vi smed det ind. Og så FC kender alle. Så FC Græsrødderne, det fandt vi egentlig rimelig hurtigt på. Det startede egentlig med, at det var sådan et... det var sådan lidt et kaldenavn. Et kaldenavn, når vi har kørt herop, for sådan at i starten, de første par måneder, var det rent brainstorming og bare for sjov og blade, og så kaldte vi det rødderne hver gang, så vi mellem os vidste, hvad det drejede sig om, men der var ikke rigtig nogen andre, der havde nogen idéer om, hvad det var, og så tog det ligesom fart, og så blev det FC Græsrødderne. Skal I ud og plukke flere første divisionsspillere fra Helsingør? Vi skal jo gerne være en trup på lidt mere end de 11-12 stykker, vi er nu, så det kunne jeg godt tænke, så vi skal ud og smide lidt føler ud. Ja, vi skal nok holde os fra Helsingør. Lad dem være, der er der nu. Ja. Mads, du har et af Danmarks mest berømte, eller nok det mest berømte fodboldnavn. Kommer der til at være andre end Mads på banen med det navn på ryggen? Måske. Det var et godt forsøg. Ja. Man kan sige, der er, hvad er der tilbage? Der er mulighed. Der er mulighed.